er, det her, det er den skønneste udsigt, man kan have. 280 dimittender på Aalborg Gymnasium 2011, hvad kan være store? Kære alle jer, kære forældre og venner og alle jer andre, der er dukket op i dag for at fejre den, velkommen til jer alle sammen. Vi har et langt program, vi skal igennem jo, så jeg skal ikke sige mere nu, så skal vi søge en fællessang, som det er programmet. Du danske sommer. Jeg elsker dig.